Vi skal sgu nok. Prøv, men der var en åbning derinde. Der går ikke særlig længe. Jeg er så fint, at de er rundt herinde og grunder sådan en skål. Så kommer næsen bare med det samme. Laver du et bule til dem? Sådan et år heller, du vil ikke have en ind i den med alle fanden. Sådan derovre. Så skal vi bare lave den her, og så smider vi bare.